Først og fremmest tak, fordi jeg måtte komme i dag og være jeres taler ved årets Standerhejsning. Jeg er ret gammeldags opdraget, så jeg ved ikke, om I kender det her vers. Men grøn er vårens hæk, kåben kastes væk, jomfruer sig alt på voldens sole. Luften er så smuk, deres længselssuk kendes let på deres silkekjole. Poul Martin Møllers skønne tekst er helt tilbage fra 1819, men den kommer bare altid til mig i april, når de spæde grønne skud begynder at folde sig ud, og solen og den friske aprilvind løfter vinterspindelvævet ud af hjernen og lukker duften af forsytia og violer ind. Livet det føles på en eller anden måde bare lettere, og man får lyst til at tage fat på nye projekter og gøre forårsrent. Poul Martin Møller han voksede faktisk op i Købelev, så han har trådt sine barnesko her på Lolland og gad vide, om han har kendt Rosnæs færgeleje, hvorfra man sejlede værftsarbejderne over til værftet fra de nybyggede boliger, der ligger her på Kastanjevej. Faktisk så prøvede Ørnsholt at få lov at bygge de boliger, men det synes direktionen var alt for bohemagtigt, så derfor blev de bygget, som de ser ud i dag. I dag der sejler vi ikke, vi kører i bil. Og det at stige i en båd og lade sig fragte rundt, det føles ikke nær så naturligt. Men ikke desto mindre, så er der stadig mange som jer på Lolland, som sejler. Og med forårets komme føler duften af saltvand og glæden ved at skulle have båden i vandet. Jeg er selv født i Midtjylland. Så langt fra havet, som man faktisk kan komme i Danmark. Men derimod ved en stor sø, hvor jeg tilbragte rigtig mange somre i en robåd. Til gengæld så har jeg så været så heldig at få lov at være inviteret i en sejlbåd og sejle fra Bandholm mod Fejø. Da jeg ikke selv er sejler, så må jeg indrømme, at oplevelsen var noget overvældende. For det første, det var en Bandholm 31, tror jeg den hedder, sådan en bådtype. Det siger sikkert jer noget, men for det første, så ligger sådan et sejlbåd betænkeligt nær vandoverfladen for min smag. Først til den ene side, og så pludselig meget hurtigt til den anden side. Og hver gang den svinger, så har man lyst til at flygte op og holde fast i reglingen, som er længst fra vandet. Det skal man så ikke. Man skal faktisk sidde modsat, hvis jeg fattede det rigtigt. For det andet, så svinger den der bum hen over hendes hoved med en faretruende fart, så man kan ikke engang rejse sig op. Og der bliver hævet i snore i alle retninger og med ord, som i min verden er fuldstændig volapyk. Jeg var kort sagt ret lettet, da jeg igen stod på kajen, og jorden under mine fødder var rolig. Jeg bliver aldrig sejler. Men jeg har også som næstformand i havnebestyrelsen været med på ture med Johanne. Og på sådan en båd, og med en dygtig skipper, der er sejlads for mig betagende. Og Nakskovs fjord er en skønhedsåbenbaring med dens grønne vand under stævnen, de små øer spredt som en perlerække med hver deres betagende historie, og Sankt Nikolajs høje tårn som sømærke, som hilser en velkommen hjem til Nakskov. Det er det, I oplever, når I sejler. Det er et fantastisk privilegie, og en af de mange fantastiske muligheder, vi har på Lolland. Rosnæs Bådlaug er 1976. Det betyder, at I har 40 års jubilæum næste år, hvor også byen fylder 750 år. Selve byen er langt ældre, men købstadsrettighederne dem fik man i 1266. Siden har her ligget en driftig by, som mod alle odds, gang på gang, som en fugl fønix har genfødt sig selv, bevaret sin livskraft og taget imod de udfordringer og muligheder, hvert år har bragt med sig. Foråret er så sandelig kommet til Lolland, ikke bare i form af varmere vejr og udsprungne hække, men også muligheder, der vokser sig frem i fremtiden, hvis vi vil. Nye virksomheder er på vej til Lolland i stor stil. Mange af vores egne virksomheder råber på kvalificeret arbejdskraft. Vi har en havn, som er blevet uddybet og parat til at tage imod, og som forhåbentlig kommer til at være byggeplads for den nye Storstrømsbro, men også som modtager for havneelementer, eller for elementer, der skal bruges på Femernbyggeriet. Jeg hjælper East Metal som konsulent, og på den måde har jeg haft fornøjelsen af at tale med en del virksomheder, der byder ind som leverandører på Femern. Og der var en schweizisk betonvirksomhed, som fortalte mig, at bare de materialer, de skal sejle ind til det beton, de skal bruge, det vil kræve et stort skib ind, som de regnede med at sejle ind i Nakskov havn, og så skulle de bruge 20-30 lastbiler hver dag og fragte det, de havde sejlet ind til Rødby. Vi er en af de eneste havne i Danmark, som ikke har en statsvej, der kan fragte varer til og fra vores havn. Så vi har brug for en vej, en ordentlig forbindelse mellem Vestlolland og motorvejen mod de nye markeder i syd. Men også en vej, der kan fragte kommende turister retur på en familieudflugt for at se Købstads Danmark. Nyde godt af den danske gæstfrihed, som du lige fortalte om, hvor man kunne være her, Lydolfis og stranden ved Hestehovedet. For nogle år siden der lå skoleskibet Danmark på besøg nede i havnen, og jeg var så heldig at være inviteret med ombord til en reception om aftenen. En af, jeg tror det hedder styrmændene, men igen jeg er ikke sejler, var lige så betaget af Nakskov Fjord som jeg.
Og for sine mange togter, han havde været med på med skoleskibet, så sammenlignede han faktisk fjorden her med Florida og Key West og de mange små øer, som ligger der i grønt vand. For mig der minder det om Venedig. Med klimaforandringerne, så er det vel et spørgsmål om tid, før vores somre kan sammenlignes med himmelstrøgene ved Florida. Allerede nu der er vores Nakskov-fotograf Trein Ottosen formået at sætte badebroen på hestehovedet på verdenskortet ved at vinde anden plads blandt 170.000 billeder i verdens største fotokonkurrence med badebroen ude fra hestehovedet. Så vi skal fatte de muligheder, der byder sig i de kommende år. Ikke bare sejle igennem vores egen lille verden, uden at læse omverdens signaler. Som kaptajnen, der sejlede sin skib forbi en ø, hvor der på stranden stod en mand i laset tøj og hoppede og vinkede med armene. Hvad er det for en mand, spurgte en af passagererne. Det ved jeg ikke, svarede kaptajnen, men han bliver helt vildt glad hver gang vi sejler forbi. Foråret er kommet, bådene er i vandet, spindelvævet skal fejes væk, og troen på fremtiden skal findes frem. Jeg ønsker jer en rigtig dejlig sommer på vandet og en rigtig god sæson. Tak for ordet. Som en flammende befaling, men også som en fisken om det største, som vi ved. Ikke din og ikke min, men hele folkets evighed. Det har vejen for de slægter, hvor vi over liv. Godt.